En af de gode ting med en kombicamp er, at køkkenet altid er klar til brug. Noget vi hurtigt lærte at sætte pris på. Kombicampens køkken er ikke kun praktisk, når man er på campingpladsen, men når man rejser fra sted til sted, så kan det faktisk også bruges faktisk fuldt funktionsdygtigt. Nu står jeg nede ved en havn, og jeg vil godt have mig en kop kaffe. Og det er jo meget nemt, fordi jeg har vand hernede, og jeg har gas, og jeg har batteri til min vandpumpe. Og så har jeg blusset lige ved siden af her. Og som sagt, det kører på gas, så det er fuldt funktionsdygtigt. Og jeg har køkkenet her, jeg har min køleboks, hvor jeg har min mælk og mit brød og lidt af hvert. Jeg kunne også sætte mig ned og spise frokost. Og det kan både køre på gas, og det kan køre på 12 volt, og det kan køre på almindelig strøm. Så det fungerer også, mens jeg kører. Men nu vil jeg altså have mig en kop kaffe.